Ja, velkommen til den anden forelæsning om globalisering. I den første forelæsning fortalte sociolog Philip Lau om globaliseringens byggesten, om hvad det er, der gør globaliseringen muligt. Og i denne forelæsning skal jeg fortælle lidt om kulturel globalisering. Begge forelæsninger tager udgangspunkt i bogen Globalisterne, de gør din verden mindre, som Philip Lau og jeg har skrevet sammen. Og det, man kan sige, at vi har taget bogen den her, den tager afsæt i en undren over, hvad er det egentlig, der gør globalisering mulig. Der har været så meget snak og diskussioner om globalisering i de sidste årti, og det er for alvor et begreb, der er kommet på dagsordenen. Men hvad betyder det sådan helt konkret? Det vil vi gerne undersøge. Og det var den antropologiske og måske også meget naive undren, der bragte Philip Lau og jeg på en jordomrejse, hvor vi mødte en lang række danskere inden for vidt forskellige brancher, der på hver sin måde er med til at gøre verden til et mindre sted. Vi så på containerskibe i Rotterdams havn. Vi besøgte Microsoft i Seattle for at forstå lidt mere om softwarestandarder. Vi var i Kina og se på fabrikker for at forstå outsourcing. Og ganske kort sagt kan man sige, at bogen er et forsøg på at gøre globalisering konkret, og det vil den her forelæsning også afspejle. Kan vi se næste. Vi besøgte, eller en måde at gøre globalisering konkret på, er ved at fortælle nogle menneskers historie, og vi valgte at fortælle nogle danskers historie om, hvordan de arbejder med globalisering inden for vidt forskellige områder. Så vi besøgte Søren, Lars, Peter, Morten, Jens, Erik, Jesper, Søren og mange flere. Man kan inddele de her mennesker, globalisterne har vi valgt at kalde dem, i tre forskellige typer, tre arketyper, om man vil. Der er dem, som arbejder med at skabe fundamentet for globalisering. Det er brobyggerne. Så der er dem, som påvirker os alle sammen gennem de mere bløde sociale områder, som design, mode, internet, film osv. Det er smagsdommerne. Og så er der idealisterne, som arbejder med at gøre verden mindre ved, eller de arbejder med klima, med vindenergi, vandforsyning osv. Og emnet, som jeg især vil komme til at snakke om, er smagsdommerne, den kulturelle globalisering. Kulturel globalisering, det er jo også et kæmpe begreb. Det er mange forskellige ting. I bogen kommer vi blandt andet ind på mode, internet, film, design og tv. Og det kan jeg ikke alt sammen nå at komme ind på i dag. Jeg vil især koncentrere mig om to områder, og det er mode og internettet. Og lad os starte med at se på moden. Her der ser vi Jennifer Lopez til Grammy Awards iført en særdeles udfordrende kjole. Og den er designet af Versace, og det tog ganske få øjeblikke før det her grønne palmemønster var blevet kopieret af Zara og blevet distribueret til butikker verden over. Og kjolen her, den er designet af danske Jørgen Simonsen, som på det tidspunkt var chefdesigner for Versace. Da Philip og jeg mødte ham i Paris, så fortalte han, at Zara er en diametral modsætning af alt, hvad jeg repræsenterer. Jørgen Simonsen, han er haute couture-designer. Han står for at lave kreationer til et meget, meget eksklusivt publikum, og det er det stik modsat af de her Zara, Mango, Hennes og Maurits, som skaber tøj til masserne. Hvad Hennes og Maurits og så videre laver, det kan man også kalde fast fashion. Det er noget, hvor man producerer med tøj, som skal forbruges hurtigt. Og Jørgen Simonsen, han fortalte os, at han kan mærke, at modebranchen er blevet sat, modebranchens rytme er sat ekstremt op i gear i de senere år. Takket være, at det er blevet billigere at producere tøjet til lave lønninger andre steder på verden, og produktionsapparatet er blevet meget, meget mere effektivt, så derfor er det meget, meget nemmere at få kopieret, hvad der sker på de catwalken, og sende tøjet ud til butikker verden over. Jørgen Simonsen, han fortalte, folk forventer meget mere meget hurtigt. Det er sådan en hektisk tilværelse. Hvis du skal vælge mellem en kjole af en anstændig kvalitet, eller 10 sæt af en dårlig, hvor mange vælger så ikke de billige sæt? Og Jørgen Simonsens kjole til Jennifer Lopez, det er et eksempel på, at moden i dag kan sprede sig ekstremt hurtigt verden over.
Men den bevægelse, den er egentlig ikke ny. Det har man set før. Det er allerede tilbage i 1899, så formulerede sociologen Thorsten Veblen en teori om den arbejdsfrie klasse, som beskriver, hvordan det enkelte menneske udtrykker sin velstand gennem forbrug. Og dengang der var det adelen og aristokratiet, der satte stilen, og som pøben gerne ville ligne. Og i 1899 så var der ikke noget mere statusgivende end at gå med høj hat og lædersko, fine lædersko, for så signalerede man, at man ikke engagerede sig i hårdt fysisk arbejde, og man havde råd til at holde fri. Og i dag så er det snart skuespillere og musikere, som mange gerne vil ligne. Men Thorsten Veblens teori, den kan bruges til at beskrive, hvordan moden bevæger sig fra samfundets top ned til bunden. Det kalder man for trickle down. Men man kan sige, at i dag så bevæger moden ikke så ikke kun fra toppen til bunden, den bevæger sig også fra bunden og op, eller fra gaden, kan man sige. Og moden er nemlig i fuld gang med at blive demokratiseret. For eksempel så indgår stadig flere topdesigner samarbejder med de her lavpris tøjhuse, som jeg har været inde på, og med supermarkeder. Hennes & Mauritz har for eksempel indgået samarbejde med Karl Lagerfeld. Og designerne finder i stigende grad inspiration fra gaden og fra modeblogs, hvor såkaldt ganske almindelige mennesker, de skriver om stil. Og et eksempel på, at modebloggerne, de her ganske almindelige mennesker, har fået adgangsbillet til rampelyset, det er, at flere amerikanske teenage-bloggere, de nu bliver inviteret med til de helt store modeshows. Det var før i tiden forbeholdt stjerner, celebrities og smagsdommer, kan man sige. Og her ser vi et billede fra et modeshow i New York, hvor der er to teenage-blogger, der sned sig med ind. Det er Tommy Tun og Brian Boy, der sidder der med deres computer. Og midt imellem de to, der sidder den ypperste smagsdommer af dem alle med pagehåret. Det er chefredaktøren for den amerikanske Vogue, Anna Wintour. Og det er et eksempel på netop, at moden er i høj grad ved at blive demokratiseret, og for at opsummere, hvad det er, der sker lige nu i modebranchen, så kan man sige, for det første, så spreder moden sig hurtigere end nogensinde globalt. For det andet, så ser vi det, at modens hierarki, den ændrer sig. Det er ikke adelen og aristokratiet, der sætter dagsordenen, det er snarere skuespillere og moden. Inspirationen til moden kommer også nedefra, og der sker en demokratisering af moden. Lad os bevæge os videre til et andet branche, det er internettet, som i høj grad også er relevant, når man snakker om kulturel globalisering, fordi det er internettets skyld, eller internettet er med til at gøre, at vi kan kommunikere med hinanden på kryds og tværs af landegrænser, og at vi kan udveksle viden og informationer med hinanden. Derfor er internettet, det er ikke kun internettets skyld, men internettet har en meget, meget vigtig rolle, når man snakker om globalisering. Og hvad sker der med internettet i øjeblikket? Pilleberg og jeg, vi rejste til Silicon Valley, hvor vi besøgte Claus Kaasgaard, som I ser her på billedet. Han var på det tidspunkt vice president for user experience research for verdens største internetportal Yahoo. Og vi besøgte ham for at finde ud af, jamen, hvad sker der? Hvad sker der med nettet? Og han fortalte os, at internettet er ved at blive langt mere socialt. Det kan i dag langt bedre stimulere social interaktion. Og med det, der mener han det, som har været meget op i tiden de senere år, nemlig at nettet bliver meget mere socialt. Det er et sted, hvor man deler sin viden, deler sine informationer med andre gennem for eksempel Flickr, man uploader sine billeder, man er på Facebook, Arto og så videre. Og Claus Kaasgaard kalder det en revolution. Og et eksempel på, at internettet er socialt, det er Yahoo Answers, som er en tjeneste, vi ikke finder i Danmark, men som er stor både i USA og i Asien. Og Yahoo Answers går kort fortalt ud på, at den enkelte bruger kan stille et spørgsmål, og så kan de andre brugere så besvare det. Her er det for eksempel Mimo, som spørger noget så hverdagsagtigt som, hvordan kan jeg vaske min pude? Og så giver hun så en beskrivelse af den her pude.
hvad det er for en, og hvor beskidt den er, og så videre. Og så er der så en masse andre, der kommer med deres viden om deres erfaringer. Og det er selvfølgelig et ekstremt konkret eksempel på, hvordan man kan få nogle informationer via nettet. Der findes også andre kategorier af lidt mere filosofisk karakter. For eksempel, hvordan ved jeg, om Gud eksisterer, eller hvordan ved jeg, om klimaforandringen er menneskeskabte osv., hvor brugerne så byder ind. Og Yahoo Answers, det bygger på princippet om kollektiv intelligens, som handler om, at massernes viden tilsammen giver en mere kvalificeret viden end den enkelte eksperts viden. Og det er et princip, som er beskrevet af James Surowiecki i hans populære bog Wisdom of the Crowds. Et andet eksempel, som er meget brugt, når man snakker om det her med kollektiv intelligens og Wisdom of the Crowds, det er Wikipedia, internetleksikonet, hvor det er også ganske almindelige mennesker, som beskriver eller som forklarer de her forskellige leksikonbegreber. En anden tendens, som Klaus Kosgaard fortalte os om, der sker med internettet, det er, at internettet i stigende grad giver plads til nicherne, til folks særprægede interesser. Klaus Kosgaard sagde, at en mindre og mindre procentdel af folks søgninger på Yahoo er af generel karakter. Omkring 25% af Amazons omsætning er for såkaldt smalle produkter. Internettet gør ikke verden fladere og mere ens. Tværtimod gør nettet verden rundere og mere mangfoldig. Og hvis vi for eksempel tager internetsøgninger, så er det klart, at der er rigtig, rigtig mange, der søger på i Danmark X-Factor og Michael Jackson og alle de her, ja, nu populære ord, men en stigende procentdel af internetsøgninger kommer fra folks individuelle og særprægede interesser, og det er der et stort marked i de her nischer. Man kalder det også for den lange hale. Og hvis jeg skal opsummere her, hvad der sker med internettet, så er det bliver stadig mere socialt. Den enkelte bruger og forbruger får større indflydelse, især på internettet. Punkt 3. Internettet giver plads til nicherne. Og nu vil jeg bevæge mig over til det mere afsluttende, hvor jeg vil komme med tre lidt større pointer, som ikke bare går på den kulturelle globalisering, men på globaliseringen som sådan. Det er noget, som Philip og jeg beskriver i de afsluttende kapitler i bogen. Og den første pointe, det er, at globalisering er noget, som vi alle sammen er med til at skabe. Det er ikke skabt af onde multinationale virksomheder, sådan som man godt kan forledes til at tro, hvis man har fulgt godt med i globaliseringsdebatten i starten af det nye årtusind. Vi er alle sammen med til at skabe globaliseringen. Man kan sige, at globaliseringen er drevet af mennesker, globalister. Og vi er på en måde alle sammen med til at, altså vi er alle sammen globalister i den forstand, vi er alle sammen med til at præge udviklingen gennem vores forbrug.